Velkommen til noget mere Minecraft. Lige nu så kan jeg se skærmen, den er sort. Derfor skal jeg lige gøre sådan her. Og sige Minecraft 1.8.4. Sådan der, vi er i gang. Vi er i gang. Og det er pisse fedt. Og den her video er, der er faktisk ikke noget nyt herinde på kanalen. Det er faktisk med Minecraft-mæssigt. Der vil jeg selv indrømme, at der er sket nogle forbedringer. Der er sket det, at selve videoerne på de her videoer her på... Selve videoerne på Minecraft-videoerne. Der er sket det, at jeg gerne vil opgradere dem til, at de ikke bare 20 minutter, men til 40 minutter. Eller måske en halv time eller deromkring, fordi... Ja, jeg synes sgu ikke rigtig, vi når så meget inden for de 20 minutter mæssigt. Og lige nu så lagger jeg. Og ved du hvorfor? Så skal jeg fortælle jer det. Fordi jeg har faktisk begyndt at lagge. Og det er på grund af, at hvis jeg lige trykker F3, så kan jeg se, at jeg oppe i, heroppe i selve hjørnet, der hvor der står Java 1.0.8 slash, eller ikke slash, men bindestreg 45. Og der kan stå 64-bit versionen, og det er på grund af, at jeg kører faktisk kun med 32-bit versionen, men eftersom jeg åbenbart er opgraderet til 64-bit versionen, så tager det ekstremt lang tid for... Hvad laver det med mine, din lille bøssekal, hva'? Prøv at se, jeg lagger utrolig meget lige nu, men det bliver fikset for et eller andet tidspunkt, håber jeg selvfølgelig. Så ja, altså det der lige er sket pt, det er selvfølgelig bare at... Ja, altså jeg har bare opgraderet dem til 20 minutter mæssigt, til 40 minutter, eller måske en halv time, hvis vi nu når dertil. Så det er det, ikke? Og jeg skal lige se, har jeg makker på? Ja, det har jeg. Så det kan ikke blive bedre. Eller kæft, jeg lager. Kan du lade være? Jeg skal lige prøve at se en gang. Options, video settings, render distance. Jeg prøver at sætte den til 7. Så vil jeg i hvert fald lagge, men det skal lige rende der, kan jeg se. Udenbart så kan jeg... Jeg med den rendere, når man er herindefra. Nope, det gør den ikke. No. Men det måske, hvis jeg begynder at lagge i munden, så er det kun fordi, jeg kører med 64-versionen, og jeg plejer at køre med... Lige der kunne jeg se, at jeg lagget. Men jeg kan i hvert fald... Altså, jeg kan i hvert fald godt fortælle, hvorfor jeg lagger. Det er, igen, det er på grund af IA-vægen, så... Så hvis jeg kommer til at lagge og sådan noget, så er det derfor. Så det kom på grund af Java'en, og ikke alt muligt andet lort. Fordi jeg altid kunne spille Minecraft, selvom jeg har haft nogle problemer med... troede faktisk, at det var OBS, men det var det så åbenbart ikke. Det var så åbenbart mit spil, der sagde, at jamen, det fuck op. Det gør det spil også. Tak, Gaben. Det er bøsikale af det. Nå, ja, vi skal ordne nogle ting. Altså nu har jeg ikke fået nogle konkrete spørgsmål om, at jeg faktisk skulle have lavet de her episoder her i de 20 minutter til 40 minutter, eller en hel time lang. Men ja, altså jeg har godt nok ikke lagt den ud, når jeg ser videoen her, stadigvæk ikke. Det kan godt være, ja, den er jo sådan set kommet ud, når jeg ser den her video her, fordi altså, det giver ikke nogen mening af, at jeg faktisk lægger den ud efter, fordi så giver det ikke nogen handling overhovedet i den her video her, når jeg laver den sådan set, så den er sådan set kommet ud, når jeg ser videoen, så det er fint. Og når jeg ser den her video her, så er jeg også, eller, så nej, det er faktisk den her video her, den aften, der er faktisk lige blevet 18, jeg blev fucking sygt, fucking tænkt på, så jeg når lige at tænke på, det er faktisk den sidste dag, hvor jeg faktisk er 17 år, prøv lige at tænke over det, hver evig eneste fucking dag, tænker jeg i hvert fald over det. Eller hver eneste fødselsdag faktisk tænker over, at jamen, prøv lige at tænke over, at det faktisk er sidste gang, det faktisk er 17. Eller hvad det nu er for et tal, du er. Om du måske er 37 eller 36, jamen prøv lige at tænke over det. Måske er det faktisk sidste dag for dig, at det faktisk er 37 år, og du måske bliver 38 til 40 eller hvad. Hvad det nu bliver, ikke? Altså, det er lige meget, ikke? Men det er fucking sygt at tænke på, så... Så nu begynder det seriøse i sit liv. Eller i mit liv, sådan set. Ikke i jeres, fordi det vil være underligt. Nå. Vi løb jo tør for noget mur. Det skal vi lige have lavet noget mere af, så lad os lige gøre det. Wow, jeg lækker mig. Jeg fatter ikke en skid. Okay, nu burde jeg i hvert fald have nok. Burde jeg. Men
den skal jo være større nu, ikke? Så det skal den. Den skal være større nu, altså selve muren her. Så lige pt, så er det bare lige et projekt, jeg har kørende. Det vil sige, man kommer... Jeg skal også have lavet en sti eller en mærkelig fucking årsag her. Jeg skal have lavet et eller andet her. Og så skal den herhen, og så skal den... lave et eller andet her, så jeg kan komme ned her eller noget fucked up. Jeg ved ikke, om det måske skal være her omkring, hvor jeg måske laver et eller andet fence hegn eller et eller andet fucked up her, eller ikke en fence, vi snakker om. En gate, og så skal den måske være en gate her også. Så hvis jeg lige laver den her gate her også. Eller der er ikke, men jeg laver i hvert fald gate. Og så sætter vi det der på plads. Det kunne faktisk godt gå. Og så her, så skal det være weed. Smoke weed every day. Og så her. Der skal bare mulige gøjl. Der skal være alt muligt fucked up. Så lad os lige prøve at gå hernede under. Fordi det er nemlig hernede under. Jeg vil nemlig være, eller sætte mit vand. Fordi der rækker jo 9 blocks, hvis der er folk, der ikke ved det. Bum. Og det vand, det skal jeg jo sådan set bruge. Så lad os lige gøre det her pis. Er der ikke vand, vi snakker om? Den skal så være herover. Sådan der. Så tager vi bare noget masse sjæ. Sådan der. Godt så. Så skal vi bare sådan her. Og sådan der. Og så skal vi bare videre. Ja, det var så ikke det, jeg ville det der. Flot det der. Tak, Gaten. Ja, nej. Nej, det synes jeg nok lige. Vi holder lidt op, altså. Jo, jeg har 2 spande på mig. Altså. Igen gør jeg det. Virkelig. Jeg tror lige, jeg gør sådan her. Det, så det er kun det, jeg kan sætte. Eller tage af, hvis jeg nu er fuldstændig væk på jokes. Og jeg kan ikke trykke på de ordentlige knapper her. Skal vi se. Jeg kan sagtens tage der. Godt nok. Godt. Hvor siger vi så, vi mangler? Jeg skal rette op på det vand her, fordi det ser virkelig fucked up ud. Der. Og så skal den være der. Sådan der. Nu går det. Det gør det da. Selvfølgelig gør det det. Det er jo normalt egentlig, når jeg tænker over det. Og så gør vi bare sådan her. Sådan der. Og så det eneste vi bare skal have gjort nu, det er bare lige at rykke den der kiste, men det gør vi lige. Jo, det er vi faktisk nødt til at gøre lige nu. Det er vi faktisk nødt til. Vi er faktisk nødt til at fjerne den her kiste her. Af mulige brækker, af mulige lort herovre, hvad jeg kan blive af mere. Og så på en eller anden mærkelig måde, så skal jeg nok have lavet et eller andet, så der kommer en dobbeltkiste til at være et eller andet sted. Så jeg kan have den tunne til det sten, der faktisk skal bruges til de forskellige ting, som jeg faktisk har lavet her. Men inden vi kan begynde lige det, så tror jeg lige, at jeg vil lave resten på det her wall her. Wall hack, ikke? Sådan der, wall hack. Sådan. Jeg tænker slet, der er ikke nogen mine, eller... Så skal jeg faktisk rykke den tand længere. Ej, men det magter ikke. Det magter ikke. Vi må nødt til bare at holde den sådan her, tror jeg. Er det ikke? Er det ikke bare en? Jo, 2. Ej, det er bare en. Det er også bare en. Det er bare skrald. Det er lige meget. Nå. Vi tager den her. Og så... Håber vi bare. Makro. Det virker fint. Nogle gange. Okay, det der, det når ikke herfra. Hvorfor er det lige, det ikke gør det? Har det rykket? Det plejer sgu altid at være 9 blocks.
lad nu være, ikke? Jeg gider ikke det der pis. Er det der shit-gøjl og... Ej, hvad er det ikke det der guld? Hvad guld, hvad fuck snakker? Kylling, hold din kæft. Og læg det fucking lorte æg konstant every single time et andet sted. Altså... Kraften vil gøre rigtigt, altså... Gider ikke. Og jeg kraften i seng. Hvis du ligger et æg mere, ikke også? Jeg kan kraften godt sige dig, ikke? Uha. Ja, det gik ikke særlig godt. Fuck dig. Let's get the fuck out of here. Godt så. Og så lige pc, så har jeg faktisk lavet en montage video på CSGO. Og der er folk af mine, der tror jeg er deranket. Men der er faktisk også, det var jeg på det tidspunkt, der jeg lavede videoen. For grund af, at der var folk, der lige pludselig synes at det skulle være sjovt at troll folk. Og det gik alt lort også samtidig. Så det synes folk åbenbart, at det skulle være pisse sjovt. Og så fuck ens liv op med at gør jeg det lort for andre og sådan noget, så det synes han altså, det var ret sjovt, eller det synes de var ret sjovt. Så derfor så de rankede jeg, på grund af at de var bare ikke tog det seriøst. Hvilket er totalt klamt, dumt og... Altså sådan nogle, de skal bare ikke have lov til at spille. Hvis man ikke skal spille seriøst, så skal man heller ikke... Altså det er i hvert fald mine regler inden for CSGO. Hvis man ikke... Man skal ikke begynde og lige pludselig bare sige, jamen vi troller ham der, fordi han er den noob og sådan noget. Man har kraften selv nu, hvis man ikke kan finde ud til at spille seriøst, altså. Der er kraften grænset til at spille, altså der er kraften. Og det gider jeg ikke, det der. Altså der er mange tror. Altså jeg gider ikke. Jeg magter det ikke. Det magter jeg sgu ikke. Og vel lidt nej, det kan jo ikke den her. Jeg skal lige passe på alt det her pis her, det gider nemlig ikke til at smadre. Godt så. Flot. Sådan der. Fuldstændig lige og smooth. Hele vejen igennem. Nå, så skal vi lige sætte det her pis igen her. Makro. Sådan der. Makro kan give fint. Og så det eneste ulempe, man bare kan se nede under. Men det er lige meget. Det må vi sgu lige finde os til. Der finder os i. Sådan der. Og så skal vi lige have sat de her seeds her. Og så er vi sådan faktisk færdige med vores wheat farm. Hvor er det af på mine, eller Marco på det her. Det er bare med at gå, konstant. Du skal ikke engang holde noget nede. Nå okay, det var det. Jamen tak. Lort. Nå, det var det. Jamen så lad os sætte vores kiste der. Eller et eller andet fucked up. Nej, det gror ikke engang der, gør det der? Det er faktisk lidt i tvivl om det gør det. Det gider jeg nu ikke at tage nogen chancer for. Så jeg skulle nødt til at lige bare sætte den der indtil videre og sætte en jordblok for, og så ser det virkelig dumt ud. Nej, jeg kunne bare sætte sådan en. Det ser faktisk meget nice ud. Det skulle måske bare ikke lige være det ved indgangen. Det skulle måske være... her omkring til der. Ja, det ser faktisk fint nok ud. Og så til vores andre ting, der kommer til at være derovre. Jamen der kan vi måske bare sætte... Sæt den der eller sæt den der, tror jeg faktisk jeg gør. Jo, det jeg gør. Men nu fjerner den her kiste, fordi nu kommer jeg jo til at tænke om, hvis jeg skal gøre det, så skal det også, hvis jeg skal sætte kisten der til den, jamen så skal den selvfølgelig også være herover, for ellers så får jeg bare ud i mit OCD i det lille. Det er meget der skal. Jeg har sgu følelser, og det er meget der ikke. Nej, der skal ikke have det i hovedet der, det gider jeg sgu ikke. Og på grund af en fucking fejl, det gider jeg ikke. Vil lige få ordnet det her. Det er nu meget, da jeg sgu ikke at se på huller længere, det gider jeg sgu ikke. Sådan der. Nå, det var noget af det. Så nu, der skal vi faktisk bare have ordnet vores...
flot. Vi skal jo sådan set have lavet vores egen mine også. Eller ikke vores egen mine, det skal ske. Vi skal have lavet resten af noget af det der farming halløj der til sidst. Og jeg har faktisk masser af 45 liter. Det der har jeg også. Jeg ved ikke. Jeg gør det sgu. Så må det der 7 der eller 8 blive der, og så laver jeg bare prøve ud af det her, og så har jeg 21 af det. Og boner, det er også fint. Så er vi det jo i kisten. Sugarcane. Det kunne faktisk være fedt nok at have sådan et lille hjørne til dem. Det kunne faktisk sagtens gå. Jeg ved bare ikke lige, hvordan det skulle forholdes til, hvordan jeg skulle have lavet det. Om det skal være en stor mine for sig selv, eller en stor farmings. Ja, det må det jo næsten være. Det må jeg lige finde ud af til den tid. Jeg venter, jeg skal lige have noget at æde. For first time ever, jeg har gjort det inden for 16 minutter. Sådan der. Godt så. Jo, vi skal plante det her pis. Og så går vi bare igen. Nu kan vi også få udfyldt den her, hvis jeg ikke tager meget fejl. Fordi jeg mener faktisk, at jeg har nok. Hvis jeg har regnet det på hovedet rigtigt, så har jeg også nok. Det har jeg. Så det er fint. Jeg har regnet rigtigt. Giv en tops op for det. Godt. Jeg skal lige have lagt noget, noget charme i de her køer her, fordi de må være godt lune på hinanden nu, har de ikke? Eller er de ikke det, egentlig? Så er der. Knip. XP. Knip. K. Tak. Jamen, tak. Tak. Jeg skal lige bruge noget af det her. Nå. Ej, jeg ved sgu ikke. Ah, det ligger sgu lige i denne kiste. Så har vi seeds nede i den her. Og så skal vi have noget weed, som jeg også ligger lidt i den her. Og så boner. Det ligger bare nede i den her. Det er fint. Og læder, det er fint. Og hey. Og så er det bare det. Så er vi done. Så er vi sådan set done. Så det eneste, vi mangler nu, det er bare det her. Det bliver nok nødt til lige at gå ud og lave. Og jeg tror ikke, der har noget til tre længere. Det har jeg ikke nok. Jeg har sagt, du skal skide de af noget andet sted. Jeg har også sådan set en gate. Den kan vi også lige sætte på med det samme. Jeg mener faktisk, det kommer en anden farve, hvis vi nu bruger det her. Jeg er lidt i tvivl om, det gør det. Prøv at se. Jeg er lidt i tvivl. Jeg tror faktisk, det gør det. Ja, det gør det. Men det, jeg ved ikke, om det ser bedre ud til det. Til gengæld, så skal jeg lige have nogle flere af de her sticks der. Det der bare, det gør meget. Gør det da lige at lade være. Jeg tror, jeg brænder den her. Jeg synes ikke, jeg har noget at bruge den til. Burn. hvor gjorde jeg den? Den der der. Dark Oak, det skal vi lige bruge. Så skal jeg lige have fundet noget mere træ. Der er vi der. Hvad så? Sådan der, Dark Oak. To af dem. Flere sticks. Det er også bare done. Cobblestone, det ligger vi lige her ind til pt, fordi det er sådan set også rigtig færdig med lige nu. Stone bricks. Hvor fuck var det, jeg havde stone bricks hen? Dem har jeg der. Ja, der er ikke nogen steder, men det har jeg nu. Og så er der bare ikke andet end jo, vi skal lige sætte det der pis i. Sådan der. Det går ikke op. Det skal være der. I måske skulle, hvis jeg kommer op i det her, men det er vigtigt, at det ligger ordentligt for mig. Ikke? Altså, jeg kan jo ikke kraftigt finde hovedet af det der pis.
Så nu skal jeg ikke lave en fejl med den her gate her. Det gider jeg ikke, fordi jeg har simpelthen ikke noget sådan set at bruge det til. Så nu skulle lave en fejl. Sådan der. Og kæft for det fedt. Og det passer faktisk rigtig, rigtig godt til. Og hvad synes I egentlig om det her med designet mæssigt? Altså, jeg synes faktisk, det er ret fedt. Og jeg har faktisk selv fundet på det, fordi at hvorfor skal det altid lige noget af det samme? Altså, man laver bare normalt dirt, og det er det. Og så laver man bare et hegn nedunder. Men det med... Altså, det er faktisk også mere realistisk. Altså, alting, det får fugt. Nu skal jeg lige åbne den her. Fordi nu kan jeg se, at det skal herover. Så den er... Så vi går ikke. Så, altså det virker, og det er fint, og det er godt, og det kan vi godt lide. Og det der, det kører også, og det er solen på vej ned, yes. Til gengæld så skal jeg lige ind og have noget mere træ, fordi det vil jeg, nu vil jeg altså rigtig gerne være færdig med det der lort detag der. Så vi kan få ordnet det. Vil du lige have en her? Vi slår Albert ihjel. Vi slår fucking Albert ihjel. Hvorfor sagde I også, at jeg skulle slappe den med den fucking skovl, altså? Nej. Den kan man kraften til at sove, mand. Uha. Hvad er den nu, ikke? GT. Okay. De kan godt lige kunne se det der, det er mig. Døm. Ja, I kan selv. Wow. Okay. Er den her færdig, Danne? Der er ikke rigtig noget at sige om det. Jeg er bare færdig. Det er den. Det er den. Jeg tror lige, jeg brænder noget mere af det her, pis. Det har jeg brændt den her. Hold da. Hvad er sådan, let's get the fuck out of here. Jeg mangler hele tiden noget. Det er fint, ikke? Jeg mangler det hele. Jo. Jeg tror lige, jeg bruger nogle torches, for ellers så spawner det lort derude. Det er min ting i farming og sådan noget. Det er meget dag. Ja, de stakker jo sådan set, det er jo fint. Så de skal bare være der. Og den der, det læder, det har vi ikke rigtig noget brug til lige pt. Og det er det. Og skovlet der måske også lige for dårlig mange af. Sådan der. Nu kan det blive bedre. Nu har jeg orden i mine ting. Der er ikke ret meget ved hjemme, men det er lige meget. Plus at vi skal ud til min home-maskine her, skulle jeg til at sige. Fordi jeg skal lige have lagt den her på plads. Håb til. Og så er det bare ud at fælde noget mere træ. Simpelthen. Det kan jeg bare ikke sige mere korrekt og specifikt. Let's get the fuck. Do this. Sådan der. Jeg ved ikke, hvor meget jeg skal bruge det her, by the way. Nu tager jeg bare lige noget af det, ikke? Altså, fordi jeg har... Der er sådan set ikke rigtig noget at bruge det til længere, det her træ her. Fordi jeg synes, at selv mit hus er bare lavet... fucker meget af den lille pt, og ja, jeg synes, jeg har set nok på det. Og det, jeg så har i overskud, det er det her med planks og sådan noget, men det, jeg ved ikke, om jeg brænder eller andet. Jeg kunne selvfølgelig bare lave charcoal og sådan noget, men ja, nu skal vi se på det. Så er jeg rigeligt af det. Så hvis jeg gør sådan her, så burde jeg i hvert fald rigeligt. Fik jeg en mail. GG. Det er altså ikke nok. Jo, det har jeg, men jeg har bare ikke nok med det der, jeg lige havde regnet med. Selvfølgelig. Der er ikke nogen steder, hvor jeg mangler. Nope. Det er totalt clear nu. Fine. Så lad os get the fuck out of here, Nick, igen. Oh. Det har jeg ikke brug for. Og det har jeg ikke brug for. Så det eneste, vi bare skal have gjort nu, det er bare at sætte der. Sætter vi der, og det sætter vi der. Og det sætter vi der. Og vi sætter det der. Kom nu.
Og så tror jeg bare, jeg sender det ved der ved enden, fordi det ser meget bedre ind. Jeg vil godt lide det. Sådan der. Hold nu kæft, det var det grimt. Men det er lige meget. Hvad synes I om det? Altså, hvis jeg nu kan bare gå i first person eller ja, det er klart. Good job. Good job. Thank you. Som jeg ikke allerede er i first person, din fucktar. Men hvad synes I om det her design, jeg har lavet? Altså, man kan også gå til kommentarerne og give mig ansat noget, nogle idéer til, hvad jeg egentlig kunne lave herinde. I mit lille eget lille single player let's play. Det minder mig om, at jeg lige sagde det. Det minder mig faktisk om, at, at vi faktisk har rundet 86 subscribers. Op at se. Men lige pt, så kan jeg stadig ikke se dig. Fordi det er... Når jeg ser den her video her, så er det stadigvæk onsdag. Men... Jeg skal også lige regne med, at videoerne sådan set også er blevet lavet, og de fleste ting og sådan noget. Og jeg har også sådan set lavet en video før af Minecraft også, men det lavede jeg efter, at jeg optog Sniper Ghost Warrior. Så den her video, den er lidt langsom i det, men ja, det er ja. Da den video også kom ud, der var det også et stykke tid siden, jeg faktisk har lavet noget Minecraft på kanalen, sådan set. Fordi jeg synes, Sniper Ghost Warrior, det holder mig selvfølgelig til lige pt, men når jeg selvfølgelig er færdig med kampagnen og sådan noget, så er det færdigt. Så det er slut. Ever. Fordi spillet det er okay grafikmæssigt, men det der med, at den lige pludselig styrer en selv, når der er de der cutscenes, jamen det ligger bare gameplayet, synes jeg i hvert fald. Så ja, altså. Men det er fint nok, at de varer så lang tid, de der episoder der, fordi jeg vil gerne prøve at gøre noget nyt på min kanal, i stedet for det bare 20 minutters videoer. Altså, jeg gider sgu ikke. Mig, den er sgu ikke. Hov. Det er pt, så kan vi sgu ikke rigtig nå andet end det her. Skal den da lige, eller hvad? Det vil sige, i næste episode, det... Hvad fanden skal vi have lavet der? Altså igen, hvis jeg har nogle idéer til, hvad jeg kunne lave sådan noget, og for eksempel, om jeg skal lave en pool, eller et eller andet fucked up, og hvordan jeg skulle lave den ud af det der. Skal jeg lave det ud af pull-size, altså det her, eller skal jeg lave det ud af almindelig brick? Altså, giv mig ind til noget konstruktiv kritik om de forskellige ting, og enten er der ikke en, altså, skriv, altså, også selvom den, der hader Minecraft eller noget som helst, jamen bare giv mig idéer, fordi hvis jeg er fuldstændig tom lige nu, jamen så er jeg også mistet lysten til at spille Minecraft, altså. Bare lige pt, altså hvis jeg nu kommer i tanke om, okay, vi skal lige have lavet det der. Altså lige nu pt, så skulle vi jo faktisk være netter, og det har jeg faktisk lavet 2 episoder, og det kommer også bag på mig i sidste episode, når den er selvfølgelig er kommet ud. Men ellers er der ikke rigtig andet end at sige tusind tak, fordi jeg får den her lille video her. Og ja, så er der sgu ikke rigtig andet end det. Den video her, den bare en halv time. Dog. Men, altså, i mindste havde jeg lige 10 minutters ekstra, så jeg i hvert fald lige kunne sige, hey, nu tager vi kraften af det her. Og så er det kun en halv time, og det er fint. Så ja. Så jeg er 100% sikker på, den mail, jeg lige fik herfra, det er for YouTube. Jeg er 100, fordi stort set alle mine e-mails, der kommer direkte på min telefon, det er bare YouTube. Enten er det, eller så er det members, eller så er det spreadshirts. Kraften på det. Så ja. Gå ind og tjek det ud. Eller flot. Gå ind og eller skriv endelig ned i kommentarerne til næste, eller den her video her, er det så mere. Og ja, så er det jo bare skrive under i kommentarerne om de forskellige ting, hvad jeg kan lave, og ja, om det er en god idé, jeg faktisk har begyndt at lave de her en halv times videoer, fordi så jeg synes, jeg ikke rigtig når så meget på 20 minutter. Altså, vi har faktisk nået meget i den her episode her, hvis man tænker over det. PT, synes jeg i hvert fald. Det kan også være, at det måske bare mig, der måske har snakket og ævlet som et eller andet sygt i bunderøven. Jeg ved ikke. Who knows? Men i hvert fald, ergo, husk at dele den her video, og husk at like til den her video. Husk eventuelt at skrive i kommentarerne om de forskellige ting, som jeg har nævnt før. Og hvis I nu bare har nogle spørgsmål omkring nogle ting, som I gerne vil vide, jamen så skriv endelig, for jeg er altid klar til at skrive til jer derude med de forskellige ting. Så I får hurtigt i hvert fald hurtig respons på jeres kommentarer og de vigtigste ting. Og den 86. subscriber, jamen det kommer jeg til at sige i
bedste video måske af noget Minecraft, eller hvad det nu er for noget gameplay, fordi lige pt. Så kan jeg stadig ikke se det på grund af YouTube, de har eller med 24 timers dag og sådan noget. Så jeg kan måske først se dig her i løbet af i aften eller eller andet, hvis du selvfølgelig ikke har gjort det ofte på YouTube, fordi så kan du bare gøre det, fordi du bliver nemt sådan set i mine videoer sådan set. Fordi det er så fucking fedt, og jeg har ikke, ligesom alle andre YouTuber, jeg tager folk med ind, de subscriber mig, de filmer med mig, og vi har det sjovt. Og det gør de fleste YouTubere sådan set, fordi nu er de blevet så store i det, og det er... Altså jeg kan godt se det, altså hvis man har 100.000 mennesker, og de har næsten 80.000 mennesker eller et eller andet, jamen, så kan jeg godt se dem, så går det måske også. Altså så havde jeg også sagt nej. Altså hvis jeg havde 80.000 subscribers eller over det, jamen, så havde jeg måske også sagt nej til at tage folk med ind, fordi så bliver det for risikabelt, og det bliver fucking stort arbejde. Fordi så er det lige pludselig 80.000 eller noget, eller mere, eller mindre måske. Undt måske de 86, men måske de der 20.000 måske. Så kunne jeg måske godt se, at jamen, så er det måske også så, altså hvis jeg havde noget 20.000 eller 10.000 abonnenter, altså, så havde jeg måske også stoppet med at tage folk med ind. Men de bliver stadig ikke nævnt i mine videoer. Jeg kommer bare ikke til at spille med dem, og de bliver heller ikke venner med mig over de forskellige netværker. Men ja. Udover det, vil jeg i hvert fald sige tusind tak, fordi du har fået den her video. Hvis du godt kunne lide den her video, så del den, like den, subscribe til kanalen, hvis du har lyst til det, og sæt den til dine foretrukne. Og husk og selvfølgelig at tjekke Instagram, hvor der selvfølgelig også er muligt, alle mulige ting inde. Og alting er småt. Jeg hedder I'mCHRYSTAH. I'm Christa, hedder jeg. Fordi jeg gad sgu ikke at hedde I'm Christa Gaming, fordi det gad sgu ikke. I'm Christa, der kan du finde mig. Og ja, vi ses meget snart i næste episode af Minecraft 1.7.2. 1.7.4. HD Let's Play. Så vi ses. Og...